Se, det er snacktid. Men hvad vælger jeg? Chokolade eller frugt? Begge ser lækre ud. Men lad os tænke lidt over det. Chokolade smager sødt, men frugt er endnu bedre for mig. Frugt giver mig energi til at lege, det er fyldt med vitaminer, og det smager også lækkert. Så husk, når du har valget, vælg frugt. Det er naturens søde snack. Sunde valg er sjove valg. Se, det er snacktid. Men hvad vælger jeg? Chokolade eller frugt? Begge ser lækre ud. Men lad os tænke lidt over det. Chokolade smager sødt, men frugt er endnu bedre for mig. Frugt giver mig energi til at lege, det er fyldt med vitaminer, og det smager også lækkert. Så husk, når du har valget, vælg frugt. Det er naturens søde snack. Sunde valg er sjove valg. Se, det er snacktid. Men hvad vælger jeg? Chokolade eller frugt? Begge ser lækre ud. Men lad os tænke lidt over det. Chokolade smager sødt, men frugt er endnu bedre for mig. Frugt giver mig energi til at lege, det er fyldt med vitaminer, og det smager også lækkert. Så husk, når du har valget, vælg frugt. Det er naturens søde snack. Sunde valg er sjove valg. Se, det er snacktid. Men hvad vælger jeg? Chokolade eller frugt? Begge ser lækre ud. Men lad os tænke lidt over det. Chokolade smager sødt, men frugt er endnu bedre for mig. Frugt giver mig energi til at lege, det er fyldt med vitaminer, og det smager også lækkert. Så husk, når du har valget, vælg frugt. Det er naturens søde snack. Sunde valg er sjove valg. Se, det er snacktid. Men hvad vælger jeg? Chokolade eller frugt? Begge ser lækre ud. Men lad os tænke lidt over det. Chokolade smager sødt, men frugt er endnu bedre for mig. Frugt giver mig energi til at lege, det er fyldt med vitaminer, og det smager også lækkert. Så husk, når du har valget, vælg frugt. Det er naturens søde snack. Sunde valg er sjove valg. Se, det er snacktid. Men hvad vælger jeg? Chokolade eller frugt? Begge ser lækre ud. Men lad os tænke lidt over det. Chokolade smager sødt, men frugt er endnu bedre for mig. Frugt giver mig energi til at lege, det er fyldt med vitaminer, og det smager også lækkert. Så husk, når du har valget, vælg frugt. Det er naturens søde snack. Sunde valg er sjove valg.